Hvad så, hvad så YouTube? Ja, vi blev spurgt, om vi ikke kunne lave en sådan her download Razer Game Booster. Jo, det kan jeg godt, men det er i forhold til enkelt. Gå ind på razerzone.com, så skriver du, så går du op i products, så går du i software, og ind i software, så vælger du Razer Game Booster, så downloader du det. Det kræver bare, at du har en Synapse 2.0 account, og den ligger ind under samtidig. Begge to det er freeware, og freeware, hvis ikke det betyder, at det er gratis, så det koster ikke noget at downloade det. Det er et dejligt program, altså. Det er en milliard videoer, godt nok på engelsk. Det er måske derfor, I ser vores, fordi vi gør dansk, fordi det synes vi er fedt. Ja, men der kommer en tutorial, hvis I godt kunne tænke jer det. Vi er også ved at lave undertekster til vores videoer, og lige nu sidder jeg og brokker med Razer Taipan reviewet. Hvis I vil se de undertekster, dem kan jeg også oversætte til engelsk, hvis I kender nogen fra engelsk. England, der mangler at se en reviews og sådan noget, så kan de bruge dem, men altså det bliver så med subtitles. Indtil videre. Jeg kan lige sige til, hvis I føler, at der er noget, I gerne kunne tænke, hey, jeg kender en ven, men han forstår sgu ikke det, jeg laver der, det vil jeg gerne vise ham det, kan I ikke lige lave en optagelse. Med undtagelse, så laver vi undtagelse på den video, så jeg må lige sige, men ellers så tager jeg, hvad der er mest populære videoerne, så lige stille, så kører vi ned til også, at den her video, det kommer. Men tak fordi I gad at se det her nede med. Faktisk jeg optaget med mit webcam lige nu. Og YouTube. Jeg vil lige prøve det.